Hej Jessica. Vi har fået den her videoaflevering, hvor vi skal lave en video over det forsøg, vi har lavet med en bestemmelse af bølgen til laserlys, og så også sporestanden skal vi bestemme på en CD. Og så i teoridelen, jamen der har vi en gitterligning, som lyder, at d gange sinus til phi n er lige n gange lambda. Og det er bare sådan en ligning, der hører til det her. Og her vil jeg lige forklare de forskellige symboler, der er i ligningen. Og n, det er lige vores gitterkonstant. Og sinus, jamen det er bare sådan en matematisk udtryk, det ved jeg ikke, om man kan kalde det, men noget man bruger til at regne ting ud med, så det vil jeg egentlig lige forklare. Og så har vi lambda, som jeg lige vil starte med at forklare. I stedet for lambda, det er vores bølgelængde. Bølgelængde, som er, hvis vi har en bølge her, så har vi nogle bølgedale og bølgetop, men bølgelængden, det er afstanden fra bølgetop til bølgetop, som så også vil være lambda. Jamen, det er egentlig bare afstanden fra bølgetop til bølgetop. Og så har vi n, som hvis vi tegner, det er nemmere, hvis vi tegner en laser og et optisk gitter, og så har vi en væg. Altså det laserlys, laseren sender ud igennem, eller lyser ud igennem gitteret. Det vil så lave nogle stråler, der går ind og rammer væggen. Og det vil så, der vil det så være den første, hvad kan man kalde den, vandrette, eller den første stråle, den vil så blive kaldt multeorden. Og så ud fra den opad, så den hedder første og anden orden, og det vil den egentlig også gøre nedad, så der hedder den også første orden og anden orden. Og så alt efter hvor mange stråler der er, og hvor mange prikker der vælger på væggen, jamen så vil det også kunne være en tredje, en fjerde, en femte og en sjette orden, og derudad. Ja, det var så n, som så betyder orden. Og så har vi phi her, som er, det skriver lidt længere ned, så har jeg plads til at skrive det. Phi, som er afbøjningsvinklen. Og afbøjningsvinklen, det er vinklen mellem ordenerne. Eller, jeg kan lige forklare det med, her der skal jeg også forklare, hvad phi n er. Og phi n, det er, når man tager afbøjningsvinklen til en bestemt orden. Vi kan fx tage fra 0 til første orden, jamen så er det vinklen mellem 0 til første orden. Ja, det er egentlig hvad det er. Og så har jeg forklaret, hvad der egentlig er i gitterligningen. Så det vil jeg viske ud igen. Og så, så skulle vi også, omskrive ligningen. Jeg skruer den hjem igen. D gange sinus til phi n er lige n gange lambda. Og så skal vi omskrive den så henholdsvis lambda og d står alene, så det vil jeg starte med at gøre med lambda. Og så lambda er jo ganget med n, så for at få lambda til at stå alene, så skal vi dividere med n. Og det skal vi så også gøre på den anden side, så vi får at lambda, fordi n går ud med n, jamen så får vi at lambda af d gange sinus til phi n divideret med n, fordi n her, der er jo ikke noget n kan gå ud med. Så her har vi fået isoleret lambda og fået det til at stå alene. Ja. Og når vi skal få d til at stå alene, så skal vi egentlig gøre det samme, bare med d. Så der siger vi, at d er jo ganget med sinus til phi n, så der dividerer vi det med sinus til phi n, og det skal vi så også gøre herover. Sinus
sinus til phi n. Og når vi gør det, så går sinus til phi n ud med sinus til phi n her, så d står alene. Og her kan det jo ikke gå med noget, så der får vi bare et n gange lambda divideret med sinus til phi n. Det er så d. Så der har vi fået isoleret d og fået det til at stå alene. Ja, det var lige omskrivningerne af, af gitterligningen. Og så vil jeg egentlig forklare de materialer, vi har brugt til det her forsøg. Rigtig skulle vise nogle billeder, men dem ved jeg ikke helt, hvordan jeg skal få ind i den her video. Så jeg har bare valgt lige at forklare, hvad vi har brugt. Vi har brugt en laser. Så har vi brugt et optisk gitter. Så har vi også brugt en CD. Og så en lille holder, som jeg har holdt CD'en og det optiske gitter. Og så har vi også brugt et målebånd for at måle afstanden for henholdsvis det optiske gitter og CD'en og ind til væggen. Og ordnerne har vi også målt. Ja, det var bare lige det om materialerne. Så vil jeg gå videre til at forklare vores resultater med de to forsøg. Og vi havde jo et delforsøg 1 og delforsøg 2. Og delforsøg 1, jamen det gik ud på at bestemme bølgelængden af laseren. Hvor vi så med det optiske gitter, jamen der vidste vi, at antallet af linjer på den, jamen den er 600. Så nu kan jeg lige, jeg ved ikke om jeg kan kalde det n, men det gør jeg nu, at linjerne, som er L, det var lige 600. Og så D, som er vores gitterkonstant, den ved vi er 1666,67 nanometer. Og så afstanden fra væggen til vores optiske gitter, den målte vi til at være 126 cm, som vi så har omskrevet til at være 1,26 meter. Og så afstanden fra 0 til første orden, den målte vi til at være 42,5 cm, som vi har omskrevet til at skulle være 0,425 meter. Og enden, fordi vi har taget det fra 0 til første orden, den vil så bare være lige 1. Og så skal vi regne, vores afbøjningsvinkel ud, som jo var phi. Og det gør vi ved, at vi siger tan i minus første. Og det tager vi så til vores afstand mellem 0 til første orden, som jo var 0,425 meter. Og det tager vi at dividere med afstanden fra det optiske gitter og væggen, som vi fik til at være 1,226 meter. Og når vi gør det, så får vi så afbøjningsvinklen af 18,64 grader. Det kan vi lige også skrive her. 18,64 grader. Og så visker jeg egentlig lige den her lille mellemregning ud, så jeg har plads til det sidste i delforsøg 1. Og det var jo, at vi egentlig skulle bestemme lambda, bølgelængden til laseren. Og det gør vi ved at sige lambda er lig vores gitterkonstant, som jo var 1666,67 nanometer, ganget med sinus til vores afbøjningsvinkel, som jo var på 18,64 grader. Og det tager vi at dividere med 1, fordi vores orden, den var 1. Og når vi gør det, regner det ud, så får vi, at vores bølgelængde er lige 532,70 nanometer. Og det vil så sige, at vores bølgelængde til laseren, den er på 532,70 nanometer. Det var så delforsøg 1. Så vil jeg så gå videre til vores delforsøg 2, som var, at vi skulle bestemme sporafstanden på en CD. Og der skal vi så faktisk bruge det, vi lige har regnet ud, altså bølgelængden til laseren. Så jeg skriver lige lambda op, som er på
32,70 nanometer. Og så skal vi også bruge afstanden fra CD'en til væggen, som vi målte. Hvad var den til? Den var 129,5 cm. Den har vi så omskrevet til at skulle være 1,295 meter. Og så afstanden fra 0 til første orden, den målte vi til at være 58,2 cm, som vi har omskrevet til at være 0,582 meter. Og vores orden, den er jo så stadig 1, fordi vi har taget det fra 0 til første orden. Og når vi skal regne, oprydningsvinklen ud, så gør vi som før, hvor vi tager tagen minus første, og det tager vi til vores afstanden mellem 0 og første orden, som var 0,582 meter, og det tager vi at dividere med afstanden fra vores CD ind til væggen, som var på 1,295 meter, og når vi gør det, jamen, så får vi så, at det er lige 24,20 grader. Det lader jeg bare lige stå, fordi jeg har egentlig plads til at skulle regne det ud, som jo er vores gitterkonstant, men så også vores sporafstand på CD'en. Så her, så får vi et D er lige, hvor at vi så før dividerer med E'en, men her skal vi så gange med E'en. Så der siger vi 1 gange, og her skal vi så bruge lambda, som vi regnede ud i første delforsøg. Så vi siger 1 gange bølgelængden, lambda, som er 532,70 nanometer. Og det tager vi så at dividere med sinus til vores nye afbøjningsvinkel, som var på 24,20 grader. Og når vi gør det, jamen, så får vi, at D er lige 1299,51 nanometer. Og det vil så sige, at vores sporafstand på CD'en, jamen, den er 1299,51 nanometer. Ja. Og det var så en af de 2 forsøg. Og så skal jeg lige her slut diskutere lidt, hvorvidt vores resultater stemmer overens med de standardværdier, vi har fået opgivet. Og standardværdien for sporafstand på en CD, eller vi regnede jo den ud til at være, som vi lige har gjort, 1299,61 nanometer, og standardværdien er opgivet til at skulle være 1600. Så der er sådan nanometer. Så der er sådan en lille forskel på 300 nanometer. Ja. Og nede ved bølgelængden af en læser, jamen der regner vi vores ud til at være 532,70 nanometer. Og standardværdien, den er 532 nanometer. Så vi har jo egentlig bare lige taget decimaltallet med. Så nede ved bølgelængden til en læser, jamen der stemmer den jo egentlig overens med det, og heroppe der er der en lille forskel, som kunne være nogle fejl, vi har lavet under forsøget, hvor vi enten måske har holdt læseren forkert, eller har rykket på CD'en under forsøget, eller at de udregninger, vi har lavet til ordrene, jamen de blev regnet forkert ud, så vi har fået nogle forkerte tal, og derfor fået et lidt forskelligt resultat end standardværdierne. Så her til slut vil jeg egentlig bare lige forklare, hvorfor at det er, at der kan blive lagret mere på en DVD frem for en CD. Og det skyldes, at nu tegner jeg lige op her og CD her, at på en DVD, meget flotte CD'er og DVD'er, jamen på en DVD, der er sporafstanden mindre,
Og det vil så betyde, at når sporestanden er mindre, jamen så vil der være flere riller. Og jo flere riller der er, jamen jo mere vil der kunne blive lavet. Som man kan se her, de ligger meget tæt, fordi sporafstanden er sådan kort, og derfor vil der være flere riller, og derfor vil der kunne blive lavet mere. Og så hernede på en CD, jamen der er sporafstanden måske ikke nær så tæt, som den er på en DVD, og derfor er der færre riller, og derfor vil der kunne blive lavet mindre, end der vil kunne på en DVD. Så bare lige for at sige det igen, at jo større, eller jo mindre sporafstand, jo flere riller, og jo flere riller der er, jamen jo mere vil der kunne blive lavet, eller oplagret. Derfor kan der blive lavet mere på en DVD. Det var lige alt, hvad jeg havde.